Jeg hedder Lars, og jeg er værkfører på BTEC ABS. Jeg står for den daglige ledelse af vores maskinafdeling. Det er en ordreproducerende underleverandørvirksomhed, og vi beskæftiger os med metalbearbejdning inden for alt lige fra fødevareindustri til medicinal- og tandlægeindustri og reservedele til alverdens ting. Alt hvad vi kan komme i nærheden af, stort set. Vi er cirka 20 mand i det hele, spredt ud på tre forskellige afdelinger. Det er mit ansvar og mit rygte, der står på spil for, at vi leverer tingene til tiden. Og hvis der er nogle problemer, så falder det også altid tilbage på mig, jo, i og med, at det er mig, der har kontakten med kunderne. Jo bedre maskiner man kører, jo mindre produktionsstof får du også. Vi har tre fræsere fra Macentia, tre fræsere af mærket Mikron. Det er meget vigtigt i hvert fald, at man ikke bare køber en maskine, men baglandet bagved skal også være i orden af hensyn til support og reparationer og hvad der nu kommer af ting og sager i maskinens levetid. Macentia har en meget professionel tilgang til det, og de har nogle dygtige serviceteknikere. Man kan sige, at hvis jeg skal ud og vælge en maskine nu, så vil jeg gerne købe en maskine mere med Macentia, frem for at købe den et eller andet sted, hvor jeg ikke ved, hvilke pakke jeg får. Jeg synes, at Macentia gjorde et stort stykke arbejde, da vi købte vores første maskine i og nå i mål med aftalen. Jeg synes klart, at de performer 100% eller mere. Det gør de i langt de fleste tilfælde.